DSU, Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, præsenterer Lars og den mystiske pakkekalender. En julekalender af Dinesen og Nergård, oplæst af Cavalieri. Den 7. december. Tidligt den 7. december sad Lars rullet ind i tæpper i Claus Hjorts store fede Audi på vej mod Jylland. Du trænger til at komme lidt væk, Lars, sagde Claus Hjort, i det han satte speederen i bund og passerede Odense på et halvt minut. Vi tager over til Amin og får lidt stegt flæsk, så bliver alt godt igen. Jeg er sgu også lidt sulten. Chokket over Samuelsens exit tog hårdt på Lars. Men han blev langsomt varmere i kroppen over tanken om lidt flæsk sammen med Claus. Og intet sted var mere frit og liberalistisk end Vejlegården. Men ak, der ventede de rejsende en forfærdelig overraskelse. Nej, råbte Lars og faldt på knæ foran Amins restaurant. Claus kom løbende hen, svidende med et frustrerende ansigtsudtryk, og havde en følelse, som kun var værre end at uddele børnepenge og pensioner til landets svageste. Det kan ikke passe, gispede han, i det han holdt om Lars for ikke at falde om. De betragtede begge et skilt i døren, hvor der stod: lukket på ubestemt tid. Vi søger ny ejer, der ønsker overenskomst med 3F. Lars kunne ikke holde det ud. Først den forfærdelige bog af Hjelved og Lykketoft. Så Anders Samuelsens exit, og nu Vejlegårdens fallit. Der foregik noget helt forfærdeligt. I et ministerium i København, med alt for mange embedsmænd og økonomer, stod en høj kvinde med gråt hår og bandt en pakke til en dues fod. Denne pakke skal nok hjælpe på Lars Lykkes humør. Hun lagde pakken klar og drak en slurk af den kaffe latte, der stod på hendes skrivebord. I Vejle kom duen nu flyvende mod Lars og blev fanget mellem to af Claus Hjorts deller. Lars nåede lige at tage pakken, som var bundet fast til duens ben, før den forfjamsket fløj væk efter sammenstødet med Hjort. Lars åbnede pakken og fik et chok. En forside fra Politikken med overskriften: Liberal Alliance er styrket efter Samuelsens afsked. Partiet står til 20%. Skinnede ham i ansigtet. Lars kiggede på Claus, hvis ansigt var badet i sved, og udbrød: Vi må samle logen igen. Hvor stor og fed er Claus Hjorts Audi? Kan man virkelig passere Odense på et halvt minut, uden at overskride hastighedsbegrænsningerne? Hvilken farve har bilen? Er den købt på hvide eller gule plader? Og hvor mange mennesker af Claus Hjorts størrelse kan sidde i bilen, før den bryder sammen under vægten? Få svarene i morgen i Lars og den mystiske pakkekalender.